Hej! Ja, så blev det den 2. december. Og ved I hvad? Nyhedsredaktionen, bestående af Anton, Bertram og Clara, har besluttet for, at de vil skrive om smeder. Ej, er det ikke bare fedt? Det er jo gammelt håndværk, og ja. Og ved I hvad? De har været ude. Clara sendte sin mand Edvard ud, så han skulle lave lidt freelance-arbejde. Han trængte også til at komme lidt udenfra. Han var faktisk nede og tale med en gammel smed. Altså ikke en gammel smed, men en gammel nisse, der bor på en smedje. Ved I, hvor den der smedje ligger? Nå, ikke? Ej, okay. Nissen bor på smeden ved Christiansmindevej. I ved godt, man har jo Hotel Christiansminde. Men der ligger faktisk lige en gammel smede lige rundt i rundkørsel, som blev flyttet der til i 1993. Ja. Og ser I, den smede har en dog god historie. Fordi at den lå faktisk til at starte med på et gods, som hed Skovlyst. Og ja, så er det jo sådan, at smede en gang imellem har en lille smule behov for at drikke en øl. Ja, også den her smede havde det. Og så blev de jo enige, bondemanden som havde jorden, og smeden. Ja, så besluttede smeden for at flytte sin smedje ned til Webers grund nede i Christiansminde. Sådan er det. Ja, men i smeden, der bor der også nisser. Det er faktisk en hel familie, og ham, som er faren, har været arbejdet som lidt i smedjen, pustet lidt til ilden og sørge for, at det hele var rigtigt, sådan så det blev det bedste kvalitet, både på værktøj og hestesko og andre ting. Ja, så Edvard fik at vide, nissefaren i familien, som i øvrigt hedder Douglas. Ja, han fik lidt at vide om, hvad de egentlig har gået og lavet. Douglas kommer jo fra en engelsk nissefamilie, men han flyttede sådan til Danmark, ja, lige omkring 1700-1800. Så ja, de er et gammelt nisse. Men ja, så hvis de nu engang skulle ned og se noget, jamen så vil jeg anbefale, at de tager ned og ser smeden på Christiansmindevej. Den ligger lige der, når I kommer ud af rundkørslen inden fra Svendborg by. Eller hvis I nu kommer fra havnen af, ja, og kører op ad Christiansmindevej, så er den sidste lige inden rundkørsel til venstre. Der ligger den. Og ved I hvad? Jeg er helt sikker på, at nisserne gemmer sig. Men jeg er ikke sikker på, at I finder den, for de er ret gode til det.